Velkommen til Atmosfære. Mit navn er Jakob Ingemann. Jeg har arbejdet som kok de sidste 20 år i både ind- og udlandet. Vi startede Atmosfære i marts 2013, og siden har vores mål været at skabe en afslappet atmosfære med gode kulinariske oplevelser for vores gæster. Vi bruger kun friske kvalitetsråvarer, vi ryger vores egen fisk og kød, plukker brøndkarse og andre urter i naturen. Også sætter vi hygge og stemning højt i skønne natur og smukke omgivelser, så længe jeg er tilbage og nyde. Velkommen.